et nyt partysted alligevel. Hallo, du poster ikke, okay? Sorry. Hvad laver du? Må vi overhovedet være her? Nej, selvfølgelig må vi ikke det. Det er vi alligevel. Du skal ikke hænge dig selv, Otto, vel? Kæft, hvor er det sygt. Wow. Vi skal sgu da bare holde det her hemmeligt. Godt. Vi ligger det her. Sofie, vil du starte? Det der tæller jo ikke. Du er ikke klar med det, siden du var 5. Min far gav det til mig. Marie. Det er en fruebuket. Ja, og hvad så? Altså, hvor lang tid var de lige gift? Hvor lang tid var dine forældre lige gift? Var det ikke noget med, at din far knipper hendes mor? Det er løgn. Slap dog af, man. Shit. Den der har du ikke spillet på i årevis. Og hvad har du taget med? Hvad I taget med, hva'? Ej, stop det der. Frederik, hva'? Stop det, Hans. Hvad giver du? Hvad med dig, Otto? Ui! Hvad skal snakke, selvfølgelig? Hussein? Ruse? Hvad med dig? Karl? Har du taget din bibel med? Seriøst, det er den bunke lort. Sofie har ret. Der må være noget, der betyder mere for os end det der.